Ja, Kims er kommet med deres nye battle chips battle, og jeg er ikke med i år. Det er som om nogle af de der firmaer der med omkring fødevarer, så når de tager ikke rigtig at røre mig, hvis man kan sige det på den måde. Det er som om, at fødevarer mig, det går bare ikke et i et. Alexander Husum, kender du det? Og en eller anden familie, jeg ikke har hørt om nogensinde, de lavede nogle sidste år, nogle chipser. Og det var en kæmpe succes. I år, der har de valgt at lave det, gigahittet igen, nu med Yasser Mika og Morten Mønsti. Og vi kender dem alle sammen, vi kender dem. Jeg går og står bare her tilbage. Hvorfor er det, at jeg ikke har fået nogen chip alligevel? Hvorfor får jeg ikke lavet nogen chips? Hvad kæmst, mand? Hvorfor fanden vil I ikke røre mig? Det er som om, at I har rørt mig, og det vil I ikke gøre igen, eller sådan noget. Ligesom... Det var ligesom... Altså, det var meget heldigt. Det var ligesom min onkel. Og det var det, jeg lige pludselig tænkte. Hvis der ikke er nogen chips-tingster, der vil røre mig, hvad fanden? Så må jeg jo selv lave det. Så derfor vil jeg i dag lave min egen chips. Vise jer derude, hvordan man laver en ordentlig chipeliber, som er personlig. Og nej, jeg kommer ikke til at bruge mit egen svæg eller et eller andet. Men noget, som er et kæmpe hit. Og det ved jeg, det her det kommer til at være. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad det skal være, hvordan det skal laves. Fordi jeg har flere forskellige varianter op i hovedet lige nu. Og dem kommer I ikke til at få nogen af. Kims, jeg er selvfølgelig altid klar, hvis I vil lave en battle med mig, hvis I vil slås. Jeg har som sagt nogle idéer til chips op i hovedet. Men jeg tænker, at vi lige går ud og skaffer vi lige Mortens, Jasmine og Mikas, og så selvfølgelig Anders Udviklingshemmet. Anders Hemmet. Ja, jeg tænker i hvert fald lige, at vi smager dem, og smager, vi finder vel lige ud af. Det gør vi nu. Åh nej, forbruger, tænk der. Det her er et reklame, eller noget som helst lokumsaftale, jeg har. Det er bare mig, der laver content. Og så håber jeg kraftedeme, at I kan lade være med at skulle indhente oplysninger på mig og alt muligt. Fordi I regner med, at jeg laver skjult reklame, mand. Hvis jeg laver skjult reklame, så I sgu aldrig få du af det alligevel, jo. Lad os få analyseret først. Designet. Det er noget dansk køkkenbord, noget stikflæsk, og så ved jeg ikke lige, hvad sour cream and onion er for, det lyder lidt ulækkert. Det kan være, det smager godt, og designet er ready til dem, der kan lide dansk kultur. Ja, så Mika. Spændende, der er en hund på. Designet er egentlig bare sådan lidt lol med hjerter og kyllinger på. Der, se, der sker noget her. Han server på en chip. Chili mayo. Og når jeg tænker chili mayo, så tænker jeg sådan noget sushi chili mayo, sådan noget tyk noget, og ærligt, det lyder sygt ulækkert, men det kan være, det kan noget. Men den har hans merch-farver. Det billede der med ham, der kunne de nok godt have brugt bare et billede af ham. Men han er så ikke så køn i virkeligheden, så det kan godt være, de har valgt det derfor. Så får jeg ikke mistet det appetitten, når de så, nå okay Morten. Det er ikke, om Morten han er grim, det er ikke det, det handler om. Lad os prøve at smage chipsene. Vi starter med hænden. Det er godt nok krads i det. Noget man nok kan se her, det er, at for, man kan faktisk vinde 25.000. Godt design, noget med at vinde penge. Det kan folk lide. De er meget lige på, ikke? Chippen er den helt normale kartoffelchipper. Det er ikke den, jeg nok vil køre med. Jeg vil køre med en speciel chip. Morgens! Det lugter bare af pulver på en eller anden måde. Og så kommer chili til sidst. Jeg kan faktisk godt smage den der chili mayo nu, når jeg tænker mig, man kan sådan smage mayo-agtigt i starten. Så er det Yasser Mika. Mortens, det var jo også en helt normal chip. Men Yasser Mikas, de har kørt en anden chip. De har simpelthen kørt med en chip, der ligner et hjerte. Og det er lidt svært for mig at smage den der grillede kylling der. Jeg tænker, jeg har fået nogenlunde en idé om, hvad vi kører med. Jeg vil ikke køre med de normale, sådan bare kartoffelchips. Det er simpelthen for nemt. Og jeg vil heller ikke køre med de her hjertechips her, fordi... Det ved jeg ikke. Det er bare lidt... Min yndlingschips, det er nemlig snackchippen. Og for at være helt rigtig, så min yndlings, det er faktisk den her, der er sygt svær at finde. Jeg ved ikke, hvorfor. Kan I høre sprøjen? Det minder mig om LAN party, da jeg var 12 år. Det jeg gør, det er, at jeg bruger fundamentet af selve chippen. Og det jeg har valgt, det er, at min chip, den skal hedde Caps LAN chips. Inden jeg kommer til at vise jer, hvad min chip handler om, så vil jeg lige vise dig, hvordan jeg køber remerende råvarerne. Og det er gode råvarer. Jeg tager 18 til en sidste tops der. Ja. Kan jeg ikke bede om to af dem? Ikke spise en kop, ikke spise en kop, ikke spise en kop. Tak lige meget. Kapsen, kapsen. Chili cheese tops og energidrik. For det er fandme drengerøv. Jeg er kraftedeme genial til det her, mand. Klokken den er rimelig sent, men vi skal have sat det her over. Det vi gør så, det er, at vi tager nogle fade her. Jeg aner ikke, hvor mange tops vi skal bruge, men vi propper vores tops op her. Så nu har vi et fad tops. Dem skal vi bruge.
oven i hatten, så skal vi jo selvfølgelig bruge Monster Energy. Så det bliver smagen af drengerøv, altså ikke rigtig drengerøv, men smagen af tops og energidrik. Så kan det altså ikke blive bedre, vel? Altså, vi tager sgu lige den til. Bunden Mega Monster. Habbe lapper. Må vi hellere få dem ind, før jeg får spist dem alle sammen. Vi sætter topsen ind. Nej. Det kan lige nu at være her. Det vi gør nu, det er, at vi sætter den på 90 grader, og så sætter vi den på oven. Super. Så kan I se, det hygger sig derinde, I gør. Det vi så gør, vi skal ikke lukke ovnen helt, så vi skulle finde noget smalt og spidst, og det er ikke med en pit. Så skal den egentlig bare lige sættes. Glemme grudskæen, brug den, hvis I ikke har den. Nu varmer den egentlig bare op, og så skal den egentlig bare stå natten over sådan her. Og inden vi starter den helt, så prøv at vente lidt. Jeg skal lige faktisk lige fikse den. Bare lad en topper mere. Energidrikken er lidt bange for, om der overhovedet sker noget med. Klokken er lige nu 8:30, og så vender vi tilbage i morgen tidlig en gang, og ser, hvordan det står til derinde. Nu er klokken 10 om morgenen her. Ovnen den er begyndt at sige en fejl, og har egentlig slukket sig selv. Den er ved at køle ned. Det gjorde den for... Ja, det har vel nok været en halv time siden. U af ovnen, kan du lære det? Det er genialt det her, mand. For jeg var ude i, at jeg skulle bruge tør i, så jeg ved fandme ikke, hvad til at gøre energidrikken kold. Og topsene, de er fuld. Altså, de er virkelig ligesom sådan frysetørret. Og så er der energidrikken, der sådan er... Jeg tror egentlig bare, det skal køle af nu. Og måske kunne vi putte den i fryseren, men den er fyldt op med energidrik, så det kan der ikke plads til. Lige lad det blive lidt stift, så vi kan blande det og gøre det til pulver. Men det er genialt, fordi hver eneste gang, jeg har puttet energidrik ned i en grude, eller hvad fanden jeg har, så har det altid fået sådan lidt brændt smag. Og jeg har slet ikke tænkt over, at man kunne gøre det her jo. Altså, så kan det godt være, at ovnen den er gået i stykker, og den ikke giver mere. Og det her, det er monsterindsendt, mand. Man kunne skyde direkte i ovnen, mand, og dø lykkeligt. Jeg som Mikael, Morten og Hemming, I har endt på mig, mand. I kommer bare med at vide noget. Hvad ved I noget med? Imens så har jeg jo de her stenhårde chili cheese topsen. I er virkelig, virkelig hårde. Prøv at putte herop i, og se om det kan knuse lidt. Om det hele kan... Om det hele kan pulverisere det. Se om det flækker det hele. Er I klar eller hvad? Klør det til pulvis. Det gør det kraftigt, mand. Det er sådan lidt tyk pulver, så... Hold kæft, det er genialt, det her gør der. Flere nuggets i. Det mangler bare lige at blive lidt mere pulveriseret. Så er det pulver lavet. New day, new me. Det der sirup, det har stået lidt. Der er lige gået en dag. Det der sirup, det har ligget der for hårdnet sig, tror jeg. Vi har det her. Det ligner lidt, som vi efterlod det. Det er hårdt nu. Det laver sådan nogle fingeraftryk. Men først skal vi se, om vi kan pulverisere det. Så kører vi. Det bliver bare sådan noget fedt. Noget stort nu. Du ser, det er egentlig, det er ikke engang sådan, det kan ikke blive hårdt. Det er lidt som et bolsje af en art. Skal vi smelte det op igen? Nu smelter vi det igen. Jeg aner ikke, hvad jeg laver lige nu rigtigt. Nu spilder jeg en hel dags nedfrysning. Så er vi vendt tilbage for det døde. Men lad os se, om det smelter. Det er det, der kan jo ikke er smeltet. Så har vi vores chips. Så lægger vi chipsen over i her. Koder den. Jeg ved godt, det sidder ikke særlig meget fast, men det er bare lige for at give rammerne. Eller så døber vi lige. Prøv at døbe en chip i. Så det skal heller ikke blive for fedtet. Eller ikke for fedtet, men for galhårdt. Okay, vi gør det lige enkeltvist. Jeg ved godt, det kommer de nok ikke til at gøre, når det her de skal masseproduceres. Ladadi, så vender vi vores tipper i det her energidrik. Hvis I vælger at lave den her opskrift her, som jeg regner hele jordens befolkning kommer til at gøre, så tag mig lige på det. Vi skulle have brugt meget mere energidrik. Jeg tænkte slet ikke over, hvor meget det egentlig skrumperer, som man kalder det. Kalder man det ikke, men... Her har vi en af tipsene. Det sidder fast, det hele. Det er genialt. Jeg vil ikke smage på dem, fordi at, jeg tænker, at det også skal være en overraskelse for mig, hvor sindssygt gode de egentlig er. Jeg får dem her, lige lavet nogle lidt flere, og så tager vi over til Jan, og så skal han smage dem. Og det skal han bare, og det bliver nu. Hej Jan! Og så du mig lige derovre. Så er Jan en god ven. Så mødes vi igen herude, hva'? Kæft, hvorfor står du der? Det var da sjovt, du lige var ude og gå aftentur her, ligesom du plejer at gøre hver aften klokken 8. Kæft, hvorfor står du helt seriøst der med kamera, sådan klar, som om du ved? Jeg var lige ude af vlog.
Det var da overhovedet ikke, fordi jeg sådan vidste, hvor du var, bare kommer uden du ved det. Jeg men synes, ja, du faktisk, skal, det er fordi, du skal smage min tipper. Jeg er med i, jeg er med i tips battle. Jeg er battle tipser. Nej, du er ikke. Jeg er med i battle tipser. Gud, er jeg så? Jeg er med i battle tipser. Men hvorfor har du så ikke været med som alle de andre? Sådan det er der? Fordi, det er med, skal du smage dem, eller hvad? Nej, Cap, jeg spurgte lige noget. Cap. Næste år er jeg med, Jan. Det er virkelig pinligt. Jeg giver ikke slip, før du har smagt den. Det gør jeg fandme ikke. Så længe det kun er tips, jeg smager ikke det der klamme. Her er min chipspose. Som det sagde, så endte det med at hedde Caps Land Chips. Det er noget, der kan noget, hva'? Cap. Caps Land Chips. Ja, kan du gætte, hvad smagen er med? Chili Cheese Dops og Monster. Ja, Jan. Det er drengrøvchips. Jeg rører ikke de hænder, Jan. Når der skal være ægte land, så skal man bruge Caps Land Chips, da de giver den ægte følelse af drengrøv og nøsselagi. Spis min chip i dag og vind 600.000 kroner og en Tesla. Hvis I spiser mine chips, så kan I vinde 600.000 kroner og en Tesla i dag. Det ved jeg, men ikke kan have. Det synes jeg faktisk, det er flot lavet. Ja, tak. Jeg har selv stået med lige og sådan noget. Hov, der er chipser dernede, hva'? Ja, tak. Før snif. Før snif, Jan. Ja. Ej, for I for satan, Cap. Jeg mener det. Det er faktisk ulækkert. Det dufter monster. Det dufter præcis som monster. Det dufter monster, mand. Og lidt nums. Ej, Cap, det her det er simpelthen ulækkert. Er de er lidt fedtet? Ej. Se. Ej, Cap, det er jo helt slimet. Er det slimet nu? Du skal tage den med god fyld på. Nej, jeg rører ikke den. Den her, der er rigelig fyld på den her. Cap's Land Chips. Det er fedt, det der søge der. Det er der søge med det salte. Nej. Der er så chili cheese toppen. Ej, man kan smage chilien. Nej. Chilien kan I komme efter. Åh, det er stærkt. Det er sygt stærkt, er det ikke? Er det ikke også stærkt? Nej. Går du af en tid, eller hvad? Nej, Cap, det der det er fandme ulækkert. Det er simpelthen ulækkert, det der. I kan købe Cap Nail Chips i dag. Ej, det synes noget af det ulækkerste, jeg har smagt. Det smager salmiak på en eller anden mærkelig måde. Man skal bare lige være klar til den. Det kan man ikke være. Cap's Land Chips. Men I kan finde dem overalt, når de kommer ude. Har du smagt de andre der med nu her? Hvor ligger den her i forhold til dem? Den kan slet ikke sammenlignes. Er den så god eller hvad? Nej, jeg vidste, du ville sige det, men det passer ikke. Den er virkelig dårlig. Nej, de skal ikke smage. Man kunne godt smage chili cheese toppen, ikke? Nej, smag kun monster. Ved du hvad? Skal vi ikke tage hjem til dig nu? Nej, det skal vi faktisk overhovedet ikke. Hvorfor ikke det? Det skal vi. Du skal ikke i nærheden af min kæreste eller min datter. Ikke efter sidste gang. Den måde, du kigger på Amanda på, det gør du ikke igen. Jeg tror, hun var en pude. Er hun stadig sur over det, eller hvad? Ja. Jeg vil faktisk gerne hjem. Har du prøvet det? Hvad? Har du prøvet det? Ja, jeg har slået en lille ski.